Jeg læser fra Det Gamle Testamente af 1931, 2. Kronikkebog, kapitel 5. Da hele arbejdet, som Salomo lod udføre ved Herrens hus, var færdigt, brugte Salomo sin fader Davids helliggaver, sølvet og guldet dagen og lagde alle tingene i skatkammerne i Guds hus. Derpå kaldte Salomo Israels ældste og alle stammernes overhoveder, israelitternes fædrene hus øverste, sammen i Jerusalem for at føre Herrens pagts ark op fra Davids byen, det er Sion. Så samledes alle Israels mænd hos kongen på højtiden i Etanim måned, det er den 7. måned, og alle Israels ældste kom, og levitterne bar arken, og de bragte arken op til lige med åbenbaringsteltet og alle de hellige ting, der var i teltet. Præsterne og levitterne bragte dem op. Og kong Salomo til lige med hele Israels menighed, som havde givet møde hos ham foran arken, ofrede småkvæg og hornkvæg, så meget, at det ikke var til at tælle eller overse. Så førte præsterne Herrens pagts ark ind på dens plads i templets inderhal, det allerhelligste, og stillede den under kerubernes vinger. Og kerubberne udbredte deres vinger over pladsen, hvor arken stod, og således dannede kerubberne et dække over arken og dens bærestænger. Stængerne var så lange, at enderne af dem kunne ses fra det hellige foran inderhallen, men de kunne ikke ses længere ude, og de er der den dag i dag. Der var ikke andet i arken end de to tavler, Moses havde lagt ned i den på Horeb, tavlerne med den pagt, han havde sluttet med israelitterne, da de drog bort fra Egypten. Da præsterne derpå gik ud af helligdommen, alle de præster, der var til stede, havde nemlig helliget sig uden hensyn til skrifterne, og alle de levitiske sangere, Asaf, Heman og Jedutun, til lige med deres sønner og brødre, stod østen for alteret i klæder af fint linned med symboler, harper og citre. Og sammen med dem stod 120 præster, der blæste i trompeter. I samme øjeblik som trompetblæserne og sangerne på en gang stemte i for at love og prise Herren, og lod trompeterne, cymbalerne og musikinstrumenterne klinge og lovede Herren med ordene, til han er god, og hans miskundhed var evindelig, fyldte skyen Herrens hus, og så at præsterne af skyen hindredes i at stå og udføre deres tjeneste. Til Herrens herlighed fyldte Guds hus. Det var det kapitel.